Nå, tid til dagens psyk-update. Jeg befinder mig lige nu i Engsvang, meget Engesvang. Lille bitte by, meget hyggelig, stor skole. Ja, nu har vi jo både snakket om miljøterapi, og vi har snakket om tvangsdelen, og vi har snakket om informationsdelen. Jeg tænker egentlig også, at vi skal snakke lidt om lærerne. Dem tror jeg ikke, jeg har nævnt, faktisk. Og de skal næsten have et kapitel for sig selv, så at sige. Vi har rigtig mange dygtige og kompetente læger inde i os. Eller rigtig mange, faktisk forkert sagt. Vi står og mangler læger. På den ene side, fordi der ikke må ansættes flere lige i øjeblikket. Og på den anden side, så af et eller andet grund har vi lidt svært ved at beholde lægerne inde hos os. For det første oplever vi, at der kommer nye unge læger ind. Og det skal der være plads til. De skal have erfaringen. Og oftest oplever vi, at de er bravende dygtige og bravende kompetente til det. Og også ydmyge nok til at lytte til det erfarne personale, når der opstår en situation, som de måske ikke er så vant til. Det man også skal tænke på, det er, at når vi får læger eller har læger, så er det faktisk vores, i hvert fald mig som ergoterapeut og mange af mine andre kollegaer, så er det vores rygskjold, fordi det kan være, at vi får en idé omkring, hvilken given behandling, der er bedst lige i øjeblikket. Og i det øjeblik, de ser god for det, så står de faktisk og bakker os op. Men også egentlig dem, der tager tævne, hvis der er noget, der går rivrusende galt. Det er et stort ansvar at tage, og et stort ansvar at have for hvem som helst. Vi oplever så bare desværre, at de bliver nedslidte inde hos os, fordi de bliver bedt om at tage mange vagter, også mange flere vagter, end man tænker er forsvarligt muligt. Hvis man tænker, at en lastbilchauffør må have 11 timers vagter, før de skal have hvilelser, jamen de kan have 24 timers vagter. Nogle gange bliver det for langt, at de tager lige lidt mere. Det er jo ikke i orden. De står og arbejder med mennesker og skal lave nogle vurderinger, der kan være meget afgørende for, hvordan det her unge menneske kommer til at have det fremadrettet. Det virker lidt skævt. Jeg vil sige, det samme sker lidt med vores ambulancechauffører rundt omkring i landet. De bliver bedt om at tage 24 timers vagter og ender med 30 timers vagter, hvor de så også skal køre bil samtidig med. Det giver ikke så meget mening. Men det er lidt det samme system, der styrer det jo. Og det sjove er, at det er jo vores sundhedssystem, som går ind for, at vi skal reducere stress, og vi skal sørge for, at der ikke skal udbrændthed og så videre. Men sådan som tingene er konstrueret sammen lige nu, så brænder folk ud. Både blandt mine kollegaer, og især også blandt lægerne, er der et kæmpe pres. Det er sådan lidt ærgerligt, især når de står med et kæmpe ansvar, som de har. Ja. Så er der også en anden faktor, som oftest ikke bliver nævnt. Men det er det, vi kalder vores ambulante psykiatri. Den ambulante psykiatri, det er jo alt det, der ikke er på afdelingen. Og der står vi også og mangler læger. Nogle læger inde hos os skal rent faktisk kunne lave en vurdering af en patient ud fra, hvad man kan kalde second-hand information. Altså der er nogle andre, der går ud og laver undersøgelserne, fortæller den videre til lægen. Og så skal hun kunne lave en vurdering ud fra det, uden selv at have set patienten. Og det er lidt vildt. Ikke at mig selv og mine kollegaer ikke er super kompetente og kan give nogle rigtig gode, valide informationer. Men det må også være, og det er kæmpe stor tillid fra lægernes side af, at de står og stoler på hvad alle informationer vi giver dem. Men stadigvæk en dyb frustration over, at man ikke kan få lov til at se det patienter. Der er lige et papir, der leger. Hej. Du er sød. Jeg hedder Jonas. Det er jeg ikke sikker på, at jeg tør. Har du prøvet det? Er det svært? Må jeg prøve? Ej. En af jer skal holde mig i hånden, det er jeg godt klar over, ikke? Hvem af jer bliver det?
Det her, det er også noget af det, man skal have tid til. Man skal have tid til at lege. Vil du holde mig i hånden, hvis jeg skal træde på den der? Ja. Okay. Jeg viser ikke lige pigens ansigt. Det skal man have lov til at vide. Wow! Fuck! Okay, og så læner man sig fremad. Ja. Okay. Det er jo svært, det her. Nej. Jeg kan køre en bruger på den. Kan du det? Ja. Det er rimelig sejt. Okay. Det er så også lige. Ja. Og så drejer man sådan her. Og fortsætter fremad. Du skal holde. Ja, tak. Tak for det. En ting, som psykiatrien altid skal kunne, det er altid skulle finde sit barn frem. Og de er hammerdygtige til det, de piger her. Men i min verden, der er det essentielt, at man skal kunne være et barn og tillade sig en gang imellem at være lidt barnlig og pjattet. Ja, det er et godt eksempel. Jeg synes, det er skide sjovt, det der. Jeg vil gerne være med i det, men jeg er lang vej nu. Hvad siger du? Lige nu er jeg, ja, i en kort periode. Jeg laver YouTubes for Region Syddanmark og psykiatrien. Jamen, det har der været med, men I må meget gerne være med. Hvad hedder I? Jeg hedder Olivia. Du hedder Olivia? Jeg hedder Laura. Og hvad er det, man kalder sådan en? Et sækboard. Sækboard. Det er mega svært at stå på. Hvad er det sjoveste så et sækboard? Det er man kan køre for. Ja. Hvad er det sejeste ved at være barn, synes I? At man kan gøre en hel masse ting. Man kan gøre en hel masse ting, ja. Ja. I kan bare have lov til at være og lege og køre på sækboard, og det er fantastisk. Er I bare bedste veninder, I to? Nej, vi er vi ikke. Vi er sådan kusiner eller. Er I kusiner i familie? Ja, det tror jeg. Fint. Det ved jeg ikke. Nej. Sådan er det. Nogle søde piger, der lod mig lege med deres sækboard, som er mega svært at stå på. De er ret seje til det. Ja, jeg kom fra ambulant. Kan I have det godt, piger? Hvad hedder kanalen, så vi kan se det? Jonas Edison Holm. Og så søg på Region Syddanmark. Psykiatrien. Okay, hej. Hey! Nå, så fik jeg lidt børn med. Som sagt, så er noget af det vigtigste i psykiatrien, det er at kunne lege. Og tillade sig selv at være et barn. Det tror jeg faktisk, vi som voksne engang man glemmer. Det er alligevel også velsigelsen ved at have det arbejde, som jeg har. Det er en del af mit arbejde, at være barnlig. Det er jeg god til. Nå, vi kom fra det ambulante, hvor lægerne har været ude og skal lave en vurdering ud for noget, nogle andre laver. Men det ambulante har også de udfordringer, at de skal kunne møde nogle krav, som faktisk er, hvad skal man kalde det? De skal ligesom alle andre opfylde nogle tal og kriterier, for at de kan få lov til at fortsætte. Det er i hvert fald vildt. Men det de gør, de har nogle besøgskrav og tider og udredningstider, de skal overholde. Hvilket også lægger et kæmpe pres på det ambulante. For de mangler også folk, ligesom alle andre steder. Men alligevel er det her den første bastion generelt for at undgå flere indlæggelser og tvang. Det er faktisk det arbejde, der gøres derude. Ambulant behandling kan både bestå af det, der hedder DAT-terapi, dialektisk adfærdsterapi. Søg på det på Google, en lang forklaring. Social færdighedstræning og psykoterapeutisk behandling og mange forskellige behandlinger, hvor patienterne oftest kommer ind til os. Jeg er også en del af et ambulant team. Udover at være døgn- og dagafsnittet med de unge, så er jeg i det, der hedder psykoseteamet, hvor jeg faktisk går ud og laver hjemmebesøg, men primært for at lave vurderinger i eget hjem af, hvad støtte hjælpebehovet kunne være hos de unge mennesker. Om støtten er stor nok derhjemme, eller om der er brug for noget mere, hvad skal man kalde det, professionel hjælp af den ene eller anden art. Nogle gange er ressourcerne i hjemmet
er gode nok til at kunne understøtte en svær problematik hos et barn eller et unge menneske. Men nogle gange skal der også tilføjes nogle mere professionelle briller på det. Og det er en stor del af det arbejde, jeg laver. Det er at lave de her vurderinger ude i eget hjem. Det var det for i dag. Tusind tak. Hej.